Lone, det ser super lækkert ud. Har du bud på en skøn sandwich? Det kan du tro, jeg har. Du tager noget Kærgårdens sandwich. Så tager man lidt salat og lidt skinke. Jeg synes, det er helt sulten. Det kan jeg da godt forstå. Og så lige lidt rucola til sidst. Lone, Kærgårdens sandwich indeholder jo pommes frites. Ja, det gør det. Og det er det, der giver den gode smag. Og det er også derfor, vi skal opbevare den i køleskabet. Du kan få flere opskrifter med Kærgårdens sandwich på arla.dk.